Forklar forskellen på let og tungt opløselige salte. At et salt er let opløseligt betyder, at der kan opløses mere end 2 gram af stoffet i 100 ml vand. At et salt er tungt opløseligt betyder, at der kun kan opløses op til 2 gram af stoffet i 100 ml vand. Forklar hvad der sker, når et let opløseligt salt opløses i vand. Som man kan se, sidder de positive og de negative ioner sammen med et iongitter. Når et let opløseligt salt opløses i vand, skilles de 2 ioner, der indgår i forbindelsen, fra hinanden, og de flyder rundt imellem hinanden. Vi ser her den mikroskopiske proces, og det er det, der sker i atomstørrelse. Her ser vi den makroskopiske proces. Vi kan hernede se vores ionforbindelse, saltet. Vi hælder vand i, og så opløses det, og det ligner, at saltet forsvinder. Opløsningen af natriumklorid, som vi også kender som køkkensalt, vil se sådan her ud, når den bliver opløst i vand. Vi har natriumklorid, og det er i fast form. Vi blander det i vand, og så får vi en natrium plus ion i opløst form, og en klor minus ion i opløst form. Forklar hvad figur 3 betyder, og hvad L og T betyder, og hvad man kan aflæse af figuren. Af den her figur kan man aflæse, om en ionforbindelse vil være let eller tungt opløselig. Det kan man ved at gå ud fra en ion, f.eks. magnesium, og så følge dens række ned til man når til et andet ion. I det her tilfælde har jeg valgt sulfid, og så finder vi ud af, at det er tungt opløseligt. Magnesiumsulfid. Et andet eksempel kunne være natrium, som vi følger her, og så ned til vi finder hydroxid, og vi kan så se, at det her er en letopløselig ionforbindelse. Hvad kan man sige om opløseligheden af kaliumfosfat, og hvad kan man sige om opløseligheden af bariumklorid? Man kan ud fra figur 3 sige om kaliumfosfat, som vi finder her, at den er letopløselig. Det vil sige, at der kan opløses mere end 2 gram af stoffet i 100 ml vand. Man kan også konstatere, at der ved en opløsning af en formelenhed kaliumfosfat vil fremkomme 3 frie kaliumioner og 1 fri fosfat, da de 2 ioner indgår i en ionforbindelse i forholdet 3 kaliumioner til 1 fosfat. Man kan ud fra figuren sige om bariumklorid, som vi finder her, barium, og vi finder den ned til kloridet der, at det er en letopløselig ionforbindelse, og at der ved en opløsning af en formelenhed af stoffet vil fremkomme 1 fri bariumion og 2 fri klorid, da de 2 ioner indgår i en ionforbindelse i forholdet 1 bariumion til 2 klorid. Hvad sker der, når man hælder en opløsning af kaliumfosfat sammen med en opløsning af bariumklorid? De 2 ionforbindelser vil opløses og afgive de frie stoffer kaliumion, fosfat, bariumion og klorid. Herefter vil kaliumionet binde sig til klorid og danne den letopløselige ionforbindelse kaliumklorid, og bariumionet vil binde sig til fosfat og danne den tungtopløselige ionforbindelse bariumfosfat, som er bundfældelser i blandingen. Opskriv ionreaktionsskemaet for den reaktion, der sker i det forrige spørgsmål, og forklar, hvordan du gør og hvordan du afstemmer det. Her kan man se den reaktion, der sker for blandingen af de 2 ionforbindelser, jeg fortalte om før. Jeg afstemmer formlen ved at sørge for, at den elektriske ladning i ionforbindelsen er neutral. Det vil sige, at hvis en ion i forbindelsen har ladningen plus 2, og den anden ion i ladningen har minus 1, skal der være 2 af den sidste ion for at neutralisere ladningen. Når ionforbindelsen opløses i vand, er der naturligvis samme antal ioner, som der indgik i forbindelsen, og derfor skal der for, at ionerne kan binde sig til de nye ioner, også være nok af de nye ioner til at indgå en elektrisk neutral ionforbindelse. Forklar begrebet, tilstandsformer og tilføj disse til reaktionsskemaet. Vi kan se, at der er en tilstandsform, der hedder S. Det står for solid og betyder fast form. Så er der en tilstandsform, der hedder L. Den står for liquid og betyder flydende form. Der er G, som står for gas. Og så er der også en, der hedder AQ, som står for aqua, vand. Og det er for eksempel, hvordan en ionforbindelse ser ud, når den er blandet med vand. Nedenunder har jeg tilføjet de forskellige betegnelser, ud fra hvordan den forrige ionforbindelse, reaktionsskema, vil se ud blandet med vand. Forklar, hvordan produktet, der dannes ved reaktionen, jeg nævnte før, skal navngives. Produktet er en sammenblanding af opløsningen kaliumfosfat og opløsningen bariumklorid, hedder kaliumklorid og bariumfosfat, ud fra at man fjerner endelsen ion fra metalionen, som er den, der står først, og som er dannet ud fra grundstoffets navn plus ion.
Og man fjerner endelsen ion fra ikke-metalionen, som hedder id-ion, og derfor kommer til at hedde grundstoffets navn plus id. Nogle af ikke-metalionerne navne er dannet af sammentrækninger, f.eks. nitrid og oxid.